Goddag. Mit navn er Peter Dejen Olsen, og jeg er daglig leder af behandlingscentret Minnesota Consult Lotus-modellen, som er beliggende i Esbjerg. Jeg er selv ædru alkoholiker, og jeg er uddannet alkoholbehandler med en uddannelse, som kaldes internationalt certificeret addiction counselor. Jeg har fået min træning i Irland, i USA og i Sverige. Så igennem årene har jeg opnået en hel del erfaring. Vi er godkendt af det offentlige, og denne godkendelse kan du se på Servicestyrelsens hjemmeside www.tilbudsportalen.dk. Vi har gennem årene specialiseret os i forskellige behandlingsmetoder: dagbehandling, korttidsbehandling og langtidsbehandling. Det jeg vil tale mest om i denne lille sekvens er korttidsbehandling, kendt som Lotus-modellen. Vi har vores base i Esbjerg, og herfra har vi gennem årene lavet dagbehandling. Vi har forskellige behandlingsmetoder, fordi vi mener erfaringsmæssigt, at klienter er meget forskellige, når de kommer her, og således skal hjælpes individuelt. Vi gør en del i gruppearbejde, men individuelle samtaler er meget nærliggende. Vores speciale er som sagt den korte, intensive internatbehandling, kendt som 5-døgnsmodellen. Og her tilbyder vi hver måned et selvudviklingskursus af kun en uges varighed, med det formål at få dig eller nogen du kender ud af et misbrug, og dermed få startet en forvandlingsproces. Vi giver ikke slip på dig, medmindre da du selv ønsker det. Efterfølgende coacher vi dig nemlig igennem en 12 måneder lang periode. I den udstrækning vi mener, at du kan bruge os. Der er intet hokus pokus i vores program. Det er Minnesota-modellens fortolkning af 12-trinsprogrammet i den allerreneste form. Er du bare lidt motiveret, hjælper vi dig til resten. Vi ved, at du vil forbavses, før du er kommet halvvejs igennem programmet. Tro mig. Hvis du mener, at vi kan hjælpe dig, så ring os på 75 45 37 51. Du kan også se os på Facebook, hvor vores hjemmeside er Minnesota Consult. Tak.